Nu er det... Nu er vi tilbage. Jeg tror, jeg skal over på overleben. Christian vil prøve at eksperimentere med at prøve at trykke på vores kasse. Jeg sætter kassen her. Ej, følg den sommerspil der. Også. Jeg spørger, at skruerne ikke også kommer i kampolage mere. Christian, er du klar? Ja, er jeg klar? Ja. Er du klar? Fuck, ja! Hvad er det? Prøv det her, gør det igen! Jeg har set den med printeren. Prøv lige at banke på den en gang så. Og så gør jeg det igen. Der skete det samme. Der er ikke sket en skid, mand. Jeg så printeren, der var der, hvor de tager en almindelig printer. Hvor der sådan 8 knapper. Står den op, og så står den ned igen. Den ene til finger. Ja, og den Benjamin har lige snakket om, den der med de 8 knapper. Ja, men så skifter den op på knapperne. Så skifter den også op på fingeren der, ikke? Det ser så godt ud. Ej, jeg troede, jeg fik stød i penge eller sådan noget, mand. Det kan vi også godt arrangere, hvis du endelig gerne vil have det. Ja, men jeg gør der ikke, hvad en kammerat siger jo. Hvis det kommer på YouTube, så gør jeg det.